Carlito, how you doing? Til stede er politiassistent H. Assad og kriminalkommissær Poul Mørk. Det er fedt. Okay, det er Carls bil, det der. Ej, hvor er den flot. Så tager jeg lige igen. Jamen, jeg spiller jo Thijs Snap. Jeg har sgu aldrig haft en trailer før. Total lukket. Så er man rigtig kommet til top. Vi skal udfange forbrydere. Vi skal udfange forbrydere. Du skal køre ordentligt, Mads. Det er jo kægt at have lyserød på. Ja. Så er han godt. Det bliver mere med ham der, Jørgen Mos der, om det er hårdt. Jeg synes helt klart, det her, så skal du gå med pæl. Bare for en tål, det er top på. Godt.